Månen lyser fint i nat, og stjernerne glimter mat. Nu skal du hvile dig. Det er sovetid. Det er næsten sengetid. Tid til historie med en stemme blid. Næsten tid til at lukke øjet i. Det er sovetid. Nu ligger jeg og putter blødt, klar til at drømme og sove sødt. Det er sovetid.